Altså, man kan jo sige, hvis du gerne vil starte PAFOP, er du skoleleder, er du lærer eller pædagog, så kan man sige, at jeg har nogle grundting, som vi bruger i PAF. Og det, det så har vist sig gennem årene, det er, at man kan se hele udgangspunktet, hvis man tager og implementerer PAF-kulturen på hele skolen, så er det noget med, at vi får informeret alle medarbejdere omkring øvelserne, og vi især går i gang med grundøvelserne, PAF-cirklen, søskende, hjertemeditation og klassens historie. Sådan så alle lærere og medarbejdere, pædagoger er orienteret om, hvad er det, vi gør, og så arbejder vi med skolens medarbejdere først, så de har arbejdet med det også. Og så begynder vi at arbejde ud i klasserne, og en ting, som kunne være altså det her med, at man finder to medarbejdere, som bliver uddannet i opstillingsmetoden, fordi så får de et helt andet fundament, hvordan de kan gå ud og implementere det. Vi siger jo tit, at man ændrer briller, men man ser verden på en anden måde, når man har været igennem opstillingsmetoden. Og derfor får de to medarbejdere også mulighed for at lære alle PAF-øvelserne fysisk. Det kan godt være med flere medarbejdere. Og det er også derfor, at altså man kan sige, hele flowet i, hvordan man starter det op på en hel skole, det er også meget individuelt. Men jeg vil sige, det her med, når man går all in, som flere skoler har gjort, det er, at man både får uddannet nogen, man får medarbejderne orienteret omkring det, og man informerer alle forældrene. Og når vi så går i gang, jamen så går vi i gang med de medarbejdere, som har lyst til det, som er motiveret. Fordi det er ikke alle, der har lyst til at lave PAF-øvelserne, og det er fair nok. Men vi skal fat der, hvor at der er nogen, der er motiveret. Og derfra, så ved jeg erfaringsmæssigt, at så begynder de selv at finde ud af, hvad passer bedst til den enkelte skole. Hvordan kan vi gøre det? Og nogen siger, jamen vi har nogen, der kører rundt og laver trivselen. Og så kan det være, at de begynder at blive kaldt trivselsvejledere. Men udgangspunktet er PAF-øvelser, og måske noget af det, de selv har samlet. Nogle medarbejdere laver flere individuelle samtaler. Nogle finder ud af, at de samler nogle af eleverne. Det kan være en drengegruppe, der har problemer med. Så tager de fat i dem og laver øvelser med kun dem, hvor de også synliggør alt det, der er på spil imellem en drengegruppe eller en pigegruppe. Så det er rigtig forskelligt, har jeg efterhånden erfaret. I selve PAF-konceptet kan jeg også godt lide at klæde lederne på, så de ved noget omkring, hvad er det, der sker ned igennem deres medarbejdere, stab og de forandringer, der er dernede. Synliggørelse af, hvad er det, der sker, når jeg ansætter nye medarbejdere, eller hele den kultur, der sker, når medarbejdere ser hinanden, når de ved noget om hinanden på en helt anden måde, jamen så drysser det ned til klasserne, ned til eleverne. Og det drysser også til nogle andre spørgeteknikker til forældrene og måden, vi håndterer det hele på. Jeg siger altid, giv det 2-3 år, før vi virkelig får det implementeret som en del af vores kultur. Og mest af alt for mig, så handler det om, at hver enkelt skole får taget deres eget ejerskab. Jeg ved også, at der er rigtig mange skoler, hvor at der er medarbejdere, der har været med på nogle online-forløb for mig, som selv kører det og spreder det. Det er ikke så længe siden, jeg var ude og lave en workshop på en skole, hvor at der kom 2 medarbejdere hen og sagde, vi kører det allerede. Og der er rigtig mange af vores kollegaer, der er mega nysgerrige. Hvad er det, vi laver derinde? Så det er også den her med, at det positive, det spreder sig. Og når der er noget, der er godt, så er det der, vi taler om det. Og så anbefaler vi det gerne til andre. PAF kan implementeres på rigtig mange måder. Det handler om den enkelte skole, den enkelte medarbejder og hvad I har lyst til.